Ja, så tog man igen fat i sikkerhedsopdateringen på oversigtsforholdene på Tistrup Kirkevej i forhold til Tistrup Byskov. Og her har man nu fået gravet ud til stabil grus, og det overskydende jord, det kører så ned for at lave en vold ned for at lukke for den gamle indkørsel, kan man sige, eller sti ind. Og her har man så fået leveret lidt mere stabil grus, og Jørgen og Bent, de er godt i gang med at få det planeret. Og sidst på eftermiddagen, der kom der lige et par stykker mere til. Det var Knud Erik og Mikkelsen, der kom forbi. Og her, jamen, der er man sådan set færdig med stabil grus. Og det kan lige nævnes til sidst her, at jeg tror, der skal stenmæl ovenpå på et tidspunkt. Ja, og så blev den gamle sti jo lukket med volden her. Så finito.